Jeg er lige ved at gøre 1, 8, 6 klar, altså du gør det. Sådan. Så er vi tilbage igen. Lad os se, hvor meget vi har nået at få den op på nu. Se, nu har vi næsten... nu har vi over 3 stacks kød allerede, Anders. Nej. Sidste advarsel, jeg kontakte dyreværnet og ringer til politiet. En game.dk 41, så synes jeg egentlig bare, at du skal stå og nyde, hvor smukt det sidder, når den her den står og arbejder. Ja. For det ser utroligt smukt ud. Jeg mener, jeg vil gerne have en levende gris, der ikke skal spises. Sådan en kælegris? En kælegris, det tror jeg ikke rigtig, du kan få. Det kan du vist godt. Jamen ikke her. Nej. Kan du ikke lige tjekke, det siger Snowball Gaming? Nej, Snowball Gaming, det kan jeg ikke lige nu. Jeg er ret sikker på, det er Journey Mapper. Hvis ikke jeg har den her, så skal jeg have den. Det havde jeg. Nå, kan vi, har vi ingredienser nok? Vi har rent faktisk, tror jeg, ingredienser nok til at lave pizza. Skal vi lave nogle pizzaer, Anders? Det synes jeg. Kan du i det mindste ikke lade dem gå uden tur, så de i det mindste har haft det godt? Prøv lige... Går vel også udenfor, gør de ikke det? Jo, det, jeg vil umiddelbart også mene, at de går udenfor her. Går der udenfor? Ja, så skal vi lige bruge nogle tomater. Så skal vi bruge noget cheese. Okay. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Bum, bum! Sådan der, så bliver der spillet pizza ud nu, Anders. Super. Los pizzafabrik. Prøv lige at overveje, hvor fancy det ser ud med alle de lasers, der står der. Wow. Game.dk er først i et meget lille areal. Sådan er det. Ja, de har det stadig bedre end mange griser herhjemme i Danmark. Så. Ja. Vi har noget som en. Vi har over 700 pizzaer. Error detecting upgrades. Check the like for stack trees to report. Kom så grinder. Jeg kan godt lide, at man kan bare høre. At de dør. Nå, en mærkelig hat, den der, den har på. Det vil jeg have. Den havde jeg allerede. Okay, jeg dropper sagen, I har vundet, skriver Game.dk 41. Det var godt Game.dk 41. Bare giv op. Du kunne faktisk også lave noget mere us. Altså, kunne du ikke eventuelt tage en gris, og så sætte hen i sådan et større område, og så kalde den gamer... Eller Game.dk 41. Og så bare lade den gå frit, og det kunne faktisk godt. Det er faktisk godt. Se, nu skal vi lige sætte den her til lige at eksportere, og hvad hedder det... Extract, hvor den skal stå på Active Adult. Så er der bare mælk til masserne her. Prøv lige at overveje, hvor hurtigt min flyve transposer den er, Anders. Njavn. Njavn. 3 spand mælk op på sådan 10 sekunder, eller på sådan 1 sekund, tror jeg. Det er fedt, ikke også? Det er ret hurtigt. Den er også bare fuldt opgraderet. Altså med, den har gange 2 gange 4 gange 8 i speed. Altså det skal siges 2 gange 4 gange 8. Ja. Okay, i Game.dk 41, det gør vi så. Ja, det gør vi lige om lidt. Jeg skal vi lige skal vi lige lave noget fence eller sådan noget. Nej, jeg ved du hvad, vi har faktisk en masse grise, der går løs rundt et sted. Vi skal bare lave nametag. Nametag. Golden Jailer Safinet, hvad fanden er det? Jeg mener, man er godt, man kan crafte dem her. Det kan man godt. Har vi ikke de der ingredienser der? Der har jeg ikke, jeg har så mange, men selvfølgelig string. Man skal jo simpelthen have noget cotton. Hvad fanden er det, jeg har med cotton henne? Ja. Korthorn. Og det skal, er det sådan her, det skal craftes? Det er det vist. Se, 8 string der. Det skulle så være det der. Ja, jeg får en gris. Så skal jeg lige bruge en anvil.
Sådan en tror jeg faktisk, jeg har herinde. Jeg er slightly damaged anvil. Så kalder vi den game.dk41. Må jeg se, om man er en gris? Nej, Jacob Jetti, jeg tror, vi gør det bare lige kun med game.dk41, fordi det var lige ham med... Vi skal lige bruge nogle bottle of enchantings. Glass. Jeg gider ikke sende en eller til at lave grise til alle. Det bliver simpelthen for besværligt. Okay, vi laver bare lige 54 bottle of enchantings. Jeg har også en XP bottler, Anders. Den fylder bare lige XP på. Du ved, bottles. Den kan simpelthen crafte bottle of enchantings. Der er 1-8-6. Sådan. Eller i hvert fald klar til at blive valgt, lad os sige sådan. Sådan. Kristen B.S. siger, hey Jens Jensen. Jens Jensen? Ja, og game.dk41, man passer rigtig godt på den. Det kan du tro, jeg nok skal game.dk41. Game.dk41. Så går vi herover, og så tager vi en af de få grise, jeg har herover. Vi kan tage den sjove gris, den med den har grisen på hovedet. Gris med en flyvende gris på hovedet, Anders. Den har du nok ikke set komme, vel? En gris med en hvad? Grisen med den flyvende gris på hovedet, som du vil kunne se lige om lidt. Wow. Wow, 26 der ser med. Tusind mange gange tak til alle jer, der gider sidde og se på mig dø konstant i Minecraft, som jeg plejer at sige. Så game.dk. Værsgo. Game.dk 41. Lover du mig at give den mad og vand hver dag? Det kan du tro, jeg nok skal. Jeg tror, du skal nok lige sætte noget vand op inde i området, og så sætte en haybale op eventuelt, så den har noget at spise af. Men spiser de ikke gulerødder? Jo, det gør de også, men bare en haybale også, hvis den lige trænger til noget andet. Du siger noget. Vi kunne lave sådan en der. Vi kan lave sådan en fake haybale her. Vi laver bare sådan en her, Anders. Sådan en haybale her. Den hedder en haystack. Ja, ja, men så altså den bare ser lige flot ud. Så den i hvert fald har noget. Der er også lidt lille. Og ja, en haystack ville være endnu flottere. Ja, så har den sådan et sted at ligge sig. Ja, så tager vi noget water. Og så laver bare lige lave en haybale, hvis jeg har noget weed herinde. Hvis jeg har eksporteret alt mit weed over til den anden, der har jeg nok. Jeg har ikke noget weed i den computer her. Ellers så får jeg fat i Nørdik, og så starter den grisesdag. Nej, Kasper har sagt, at han simpelthen ikke gider. For han har set, hvordan min... Han har set, hvordan mine køer, de har det. Og hvordan har de det? Ja, det kan diskuteres, hvordan mine mælkekøer, de har det. De har det måske ikke sådan helt vildt godt. Men de giver mælk, så. De giver mælk, helt automatisk. Jeg skal ikke lave en skid, de står bare og mælker sig selv, dem der. Det er selv intelligente køer. Og så får en ko, der hedder Kristen VS. Nej, jeg tror bare, vi holder den her til. Hvem har skrevet til mig? Det er Fred. Vi har jo noget podcast i aften på 20, vi skal lave. Du ser, Anders, helt automatisk, så bliver de her malket herinde. Og så kommer mælken først ned i den her bedrockium drum, og så ind i min flyvetransposer. Vi er simpelthen kørt tør for salt. Hvad skal der ske? Det har taget 5 dage eller sådan noget at fylde det her op til 39.000 spande. Wow. Køer er mega søde, siger Jacob Jetti. I øvrigt, Anders, kan du godt se, det ligner sådan lidt en ko, det der set overfra, ikke også? Det der tag. Nej, jeg skal lige frem til det, så jeg kan se det. Kommer den lige nu? Det ser godt ud. Ja, det gør det. Næh, vi rent tør for, nej, det er den her rigtig der starter. Nu dør der nogen. Det kan godt være, at jeg lige om 2 minutter, jeg kan mærke, at jeg begynder at få ondt i hovedet, så jeg skal nok have noget at drikke lige om lidt. God dag. Så Anders? Oh shit, nu kommer Komodo interview, så fucker med min skærm.
Jo, jeg gider ikke opdele. 30, der ser med, det er jo næsten lige så mange, som Kasper plejer her normalt. Det er helt vildt. Det er helt vildt. Anders, du får lige æren af at underholde dem lidt imens. Oh, her der da. Så går jeg lige ned, og så tager jeg lige meget et kæmpe stort glas saftevand med herned. Super. Eller nej, ved du hvad, jeg går lige ved siden, så tager jeg noget vand, der står en koldvandsautomat. Det er næsten hurtigt. BRB. Yes. Ja, folkens. Stil nogle spørgsmål. Det kan du have ret i game.dk41. Vi skal helst ikke, have held efter os. Det er ikke så godt. Hvem er du? Jamen, jeg er Spirit. Ved du, hvem jeg er? Det er for dårligt. Jeg er 23 år gammel. Sådan. En, der spørger, hvem jeg er. Hvem Anders er? Ja. Har du svaret på det? Ja, jeg har sagt, jeg er Spirit. Det er godt. Om jeg er single? Jeg er ikke. Hvad med dig, Jacob? Er du single? Anders, han er. Jeg er ikke. Jeg er single, så... Det er bare til, hvis du vil på en date. GameBK41 siger, men pas på, hvis I tager kyllinger til fodring, så pas på, måske kommer helte. Ja. Hvorfor hoster ever PvP? Hvad hoster vi? Hvorfor hoster vi hvad? Ja, Snowball Gaming, hvad mener du? Ja, du er også ledig, super. Hvorfor hoster ever PvP, ikke DC? Diamond Creeper, tror jeg, han mener. Fordi at vi har nogle vedtægter ved EVPB, som gør, at vi kun hoster slash sponsorerer private whitelisted server. Ja, Sway, hej. Hej Sway, siger hej Jens Spirit. Hej Sway, jeg ved ikke, om du er, men... Det er en af Heldes mods. Nå, okay, hej Heldes Nå, mods. Hvorfor hoster EVPB ikke Dogcraft? Det kan vi nemt svare på, fordi det har vi simpelthen ikke ramt nok til. Det har vi simpelthen ikke kapacitet til, nej. Altså, det er vitterligt ikke, fordi vi ikke vil vel, Anders. Jeg synes, det kunne være fedt nok, hvis vi hostede den. Men altså, så skulle vi nok have en dedikeret server kun til den. Ja, fordi jeg tror faktisk efterhånden hos Prima server, som hoster den, at vi faktisk næsten har en dedikeret server hos dem. Ja, den bruger rimelig meget... Ja, vi startede på 4 GB RAM, og der var vi heller ikke så mange. Nej. Så stille og roligt har vi arbejdet solgt til. Jeg tror, vi er oppe på en 20 eller sådan noget lige nu, måske. Ja. Det kan også pænt meget RAM, vil jeg sige. Ja. Ej, den er rimelig stemme. Mik 544, eller 514, J, står der det, siger hej. Jeg kan ikke se det herovre på min skærm ved siden af. Wundbass er her også. Hej, Wundbass. Det var Mik 514, J, jo. Helt er her også, han siger... Han siger, ja, mere på vores egen. Ja, på vores egen. Ja, netop. Jeg mente nemlig også, at vi havde vores egen hos Prima Servers. Ja, det bliver man nødt til, fordi den... Ikke nok, fordi den bruger masser af RAM, men den bruger også sindssygt meget CPU, sådan nogle modpacks der. Ja, lige præcis, og det gør den her satme også. Og det går simpelthen bare ind og påvirker alle andre server, der kører på samme. Jeg tror også, det var en af grundene til, at vi røg over på den anden. Det var, fordi vi startede med at være på, hvad hedder det, blandt andre. Ja. Og så tror jeg, at Dennis, han ligesom synes, at vi skulle lidt over på vores eget. Ja. Ja, det ser ud til, at det kører fedt med den her, hvad hedder det, den her nu. Jeg ved ikke, hvad de to læser, at det står på at lave. De er slet bukket. Du er faktisk den mest sete danske Minecraft-kanal lige nu. Woohoo! Så. Achievement! Achievement get. Be the most watched Danish Minecrafter right now. Det kræfter mig flere end 27 ser med. Hvem ser med? Er nogen, vi kender? Det er Helte. Helte ser med, Kyn Gaming ser med. Hej Kyn! Jeg ser med, jeg kender mig selv. Spirit ser med, Erik Gaming ser med, ham kender vi også. Han er inde på Snowball Gaming, The Anden. Hej Anden. Du ved, The Missions bror. Nå, ja, jo, ja, jeg skulle lige, ja. Der er så mange, ja, altså... Mig og navne er ikke de altid bedst.
bedste venner.